Og Helene Flytfeodora, dette er for voksne, det er ikke noget med penge. De børn, han kalder ud af døren. Kom Karoline, kom. Du er meget sød og rar, men da du nu alderen har, så Karoline må vi alvorligt tænke på, hvordan det skal gå. Du er nu 20, hvorfor skal vi lyve? En alder, hvor man forlover sig. Du rødmer dem, må du straks fortælle os noget om. Der er vel ikke en, kom Karoline, kom. Karoline Mathilde finder situationen lidt ilde, tilstår at hun kender en, der hedder Knud. Det er da vel ikke Knud Larsen, siger faren, det manglede barsen. Men med sandheden vil hun altså ikke rigtig ud. Sig det til mig, hele sig. Kom Karoline, kom. Er han lille eller stor, du kan sige alt til din mor. Husk Karoline. Ej, jeg tåler ingen lusk, eller ruskumsnusk. Hun tørrer øjet og smiler fornøjet. Det er som en bare Frederiksbror. Der falder Harald i gyngestolen bevidstløs om. Men vågner op igen, kom Karoline, kom.